Vi har gæsteklapper på i dag. Ja. Vi er taget til, til Jylland og holde pinseferie. Ja, pinseferie! Pinseferie! Så velkommen til godnathistorie i det jyske. Ja. Vi skal læse Livet følger Rosa, 1000 mil fra dig til mig. Og vi er nået til kapitel 10. Villes tredje overvejelse. Der er ikke noget at se. Indtil videre, så er det bare bogstaver. Se, hvad jeg har her. Villes far vifter med nogle stykker papir, som om de har været kastanjetter. Indimellem holder han dem ind under Villes næse, men aldrig så længe, at Ville kan nå at læse, hvad der står på dem. Vær, hvis du skubber til bordet, så skubber du også til kameraet, og så bliver det ligesom, da vi sad ude i haven. Så bliver hovedet skåret af, også mens vi sidder og læser. Så lad være at sidde og skubbe til bordet. Han skaber sig og hopper rundt på køkkenbordet. Ville sukker og spekulerer på, hvordan det må have været at bo hos mor, men kun et øjeblik. At det er billetter til et eller andet, det har Ville forstået. Og hvis det er billet, kan det kun handle om fodbold. Og det er kun fodbold, der kan få, der kan få hans far til at opføre sig på den måde. Nu er det altså nok, siger Ville. Og det lykkes for ham at få fat i billetterne femte gang, de passerer næsen. Det må jeg kunne ses på ham, at han bliver forbløffet, da han holder billetterne op og opdager, at der er tre billetter. Nå. Ville kigger hen på sin far, som fløjter på den der irriterende måde, som om han ved noget. En eller anden hemmelighed om Ville. Jeg tænker, at Rosa måske også har lyst til at komme med, siger hans far og lægger hovedet på skrå. Til fodbold? Ja, jeg kan godt spørge, men... Ville er næsten helt sikker på, hun siger nej. Hun har aldrig vist nogen som helst interesse for fodbold, eller for sport i det hele taget. Kun når det drejer sig om at tæve Ville i hockeyspil, så bliver hun et helt andet menneske, stirrer med øjne og bliver helt rød i hovedet. Men at stå og fryse på et fodboldstadion, det er altså ikke Rosa. Hun har taget med to gange, og det endte begge 0-0. Og efter den sidste kamp blev der slagsmål i gaderne. Kiosken på hjørnet fik smadret alle butiksvinduerne. Og det nævner hun hver gang, de taler om fodbold. Og Ville er i øvrigt heller ikke specielt interesseret. Men måske er tiden inde til at prøve igen. Det er sjovere at kede sig sammen med Rosa, end sammen med sin far. Jeg skal nok spørge hende, siger Ville. Efter at slukke sin frokost, går Ville lidt frem og tilbage i skolegården. Men Rosa er der ikke at se nogen steder. Hun skulle møde sent i dag. Så Ville kunne ikke spørge hende på tandemmen. Og heller ikke i første frikvarter. Han kigger ind i fællesrummet på trods af, at hun aldrig plejer at komme der. Han ser, selv efter ved knallertparkeringen, skønt han udmærket godt ved, at der var hun i hvert fald ikke. Men det er ikke helt så usandsynligt nu, som det var for et år siden, når han lige tænker, inden han må hoppe til side for at undgå at blive kørt ned af en fyr for 9. Ham med krossknallerten, du ved. Han kører altid rundt på baghjulet op på trappen. Han får øje på Pamela et par gange, men han fortryder i sidste øjeblik, inden han spørger hende. Tyssedreng, siger han til sig selv, da han trækker væk. Det er først efter, at de har ringet ud efter sløjt, at det lykkes ham at få fat på hende. Han får øje på hende, hvor lang afstand. Det er underligt, men samtidig får han den der sære fornemmelse i kroppen, når han får øje på hende. Men det må jo skyldes, at han har let efter hende hele dagen. Hun kommer gennem døren i den anden ende af gangen, og får ikke øje på ham med det samme. Ville pifter, så det giver sæt i hende. Er du klar? Mm. Tror du, det er sådan, han pifter? Mm. Det tror jeg også. Hun kommer gennem døren, og derefter går de hen mod hinanden. Da de et par meter fra hinanden, stopper de op. Han, som vidste præcis, hvad han ville sige, kan først slet ikke få et ord frem. Uhyggeligt. Hej. Jeg har en billet til over, siger han. Ja. Det har jeg også, siger Rosa. Ville hiver sin billet frem. Fodbold, det ved jeg ikke rigtig sidste gang. Ja, jeg ved det, kiosken, butiksruder, bla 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 bla. Rosa lærer. Er jeg så åndssvag? Tæt på. Men du er ikke værre end den her demente mormor. Rosa kigger på fodboldbilletten, og så rynker hun panden. Vi kan bytte. Ville kigger på Diego-billetten, som Rosa har halet op i rygsækken. Bytte? Hvad er der nu med hende? Hunden, som ikke har talt om andet end Diego de sidste par uger. Ja, jeg vil ikke med. Rosa ser ked ud af det. Ville bliver vred på sig selv. Han aner ikke, hvad han skal sige.
når hun er sådan, hvad? Skal du ikke se koncerten på scenen? Hånd i hånd med, ej, helt alvorligt, siger hun. Jeg vil faktisk ikke med til den koncert. Ville ser forsigtigt på hende. Hun stiger ned på sine sko og sukker, så tager hun billetten tilbage fra Villes hånd og stopper den ned i rygsækken. Diego, han er et svin. Og så går hun videre. Ville følger hende med øjnene. Diego er et svin. Hvis det havde været passende, ville han have sagt et eller andet morsomt. Men det var bare jo ikke noget morsomt at sige. Damecykler. For nogle år siden synes han, at de så tøsede ud med bløde linjer og ikke så seje og kantet som drengecykler. Men der er noget specielt med damecykler. Han har nu siddet længe og betragtet Annie Lindmans Crescent, og han synes, den er flot. Virkelig flot. Eller også er det hende, der er flot. Ville har ikke set hende bruge den i flere år. Så det gælder bare om at komme i gang. Måske vil hun takke ham, hvis hun en dag skulle komme ned og se den. Men hun kan regne ud, at det er ham, der har sat den i stand. Han bliver nok nødt til at antyde det på en eller anden måde, Ville tænker på fodboldkampen. Og pludselig sidder Rosa uden for hans dør med armene over kors. Præcis lige så ked af det som hende på skolen. Hun spurgte bare, om hun ikke måtte komme med. Ville nævner ikke Diego med et eneste ord. Alt det med Diego er et stort mysterium. I starten havde hun snakket med ham af og til. Derefter var hun blevet forvandlet til en glødende Diego-fan og helt besat. Og hun snakkede ikke om andet end Diego og alle hans irriterende sange og hans irriterende smil. Og så var det hele lige pludselig bare forbi. Der havde ikke været den mindste trækning om munden på hende, da de spillede Stolen Love i pausen. Det var næsten som om, hun var kommet sammen med ham, og de havde slået op. Ville bestemte sig for at starte med at nøjes med at pudse Anna Lindmans cykel. Selve reparationen skulle nok gøres ude i gården. Der er jo bedre lys. Og det gør jo heller ikke noget, hvis Anna Lindmann tilfældigvis kommer forbi. Han ved, at hun arbejder i en IT-firma på Sergels Torv. Han har set det samme logo på hendes taske, som på en af skyskraberne derinde. Solen skinner, og lyset skærer Ville i øjnene. Da han kommer ud i gården med farten fuld af snavsede pusseklude, han lukker låget på den midterste skraldespand op, og han får pludselig øje på den. Billetten til Diego-koncerten. Nå, skal vi se billedet? Sidder han der og drømmer og kigger forelsket på cyklen? Det er det for i dag. Jep, det ligner en slange. Det ligner en slange, den næste. Så nu er det godnat. Eller så kan du gøre det lige nogle lange i sine. Ja, nu er det godnat. Mm. Put put. Put put. Sov godt. Sov godt. Godnat. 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 Kan du sige farvel? Farvel. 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 Farvel.